Dunkelkraft, Dunkelkraft. Dykeskates Martin sidst. Det tror jeg gerne på, Martin. Det tror jeg rigtig gerne på. Okay. Så det vi skal have nået i dag, det er, at vi skal have lavet et ME-system. Iskold, det er Applied Energistics. Det er sådan en... I stedet for at have en masse kister til at stå rundt omkring, som jeg har nu, så er det sådan en stor bank. Det er super cool. Jeg kører ikke ligesom tennis, som kører med draws, fordi så sejrer jeg ikke. Men jeg vil køre noget andet. Jeg vil køre ME-system. Og det tænker jeg, at vi skal have til at stå herinde eller et eller andet. At det her... At det skal have sit eget separate rum. Hvilket nok skal blive cool. Hvem er Martin? Det er Dark MTBG. Hej, pop mig. Velkommen til. Så vi har en masse, vi egentlig skal nå. Jeg vil gerne lige igen vise The Power of Magical Crops i 10-10-10. Okay. Så det vi har her, det er den mannaform. Jeg tænker, vi skal have det til at køre. Den er nice. Men vi har passiv mana form i form af Thermalilies, bortset fra, det her ikke nok. Som I kan se, så bliver det slugt alt for hurtigt. Hvorfor popper det ikke op? Ej, men altså, det på en måde egentlig også, det er tilt, det er tilt. Igen, sub alert. Den vil gerne tage imod helt nye subs, men min gamle subs, det er sub alert egentlig bare sådan, i hvert fald, folkens, jeg vil gerne have fyr en gang skål afsted mod julefar, som har valgt at subscribe for 8 måneder i træk. Det er jo helt sindssygt. Og pokker, mand. Kæmpe stort tak. Du skal have den største gang tak, du overhovedet kan få på jorden. Så folkens, fyr en gang skål afsted i chatten. Så vi skal have... Jeg har nogle flere thermalilies her, og du skal have lyden. Så fuck om det så bliver muted. Det er worth it. Så hvor har vi den? Vi har den her. I am the one and only. Jeg er lige skrald afsted. Nå, og ham der August, et eller andet halvøjende, han skal ikke fyre noget afsted. Okay. Så vi skal have lavet nogle flere thermalities, og så skal vi have udvidet det her setup her. Til en del større, fordi at, ja, som I kan se her, den giver en god del mana, men ja, det er ikke nok. Det er ikke nok. Så. Vi skal, som sagt, have lavet nogle flere af dem. Jeg har allerede lavet nogen herover. Hvad fanden er det? Jeg kan høre en boren. Åh, oh, det må nok være stillaset længere nede. I er i gang med at lave et eller andet filihut der. Vi har nogle flere af dem her. Det er ikke nok. Og vi har også nogle kager. De her kageblomster, dem skal vi også have lavet med på et tidspunkt. For de er virkelig cool. Andre, der er tinnitus. Det sker nogle gange for mig. Det er ikke særlig sjovt. Så vi skal have lavet nogle flere kageblomster. Hvad er der ellers af mana re... forkert bog. Af mana regen flowers her. Generating flower. Hallo, lange. Hallo. Okay, vi har en prime, en primus Loki. Among one's travels, one might come across an original flower patch with flowers resembling day blooms and nightshades. This is a rare occurrence in the world where two special generating day bloom primus can appear. Nej. Monstru. That should be pretty good process when done via other living. By using the Monstru, any leaves near the flower will get munched up and converted into mana. No saplings or any other will be dropped from the leaves. Okay. Hvad laver jeg? Jeg er i gang med at spille Duckcraft. Vi skal til at have noget mere bedre mana region. Okay, så den her kan vi bruge nede i bit slime.
Mit slime woman, det er godt nok. Okay, fra et blast. Hvor mange gange har du prøvet? Har du prøvet det, hvor man tror, man kan stole på en, og så er de bare smuttet? Ja, det tror jeg. Eller det har jeg. Det ved jeg, jeg har prøvet. Det er ikke sjovt. Can't touch this. Og, Garrox, velkommen til, og tusind tak for follow. Og velkommen til. Okay. Bones of... Næh. Er der ikke en anden en, som ikke er Endoflames eller et eller andet? Det er det, GamerCat. Hvad med den her? This is a catch, though. It can only... Okay, okidoki. Går i stykker i højre side. Det er fjerde headset i år, der er gået i stykker. Rip, siger jeg bare. Hvad er det for en headset, du har købt? Nå, det er bare den seneste version. Nej, men jeg tror, vi må køre med den her. Hvad er det, den her gør? Nå, no, okay. Det er ikke en blomst, jeg vil lave. Det er ikke en blomst, jeg vil lave. Nå, ja, det er rigtigt. Den her, den er pikke med hvilken farve. Hvordan vil vi lave det ud af thermalilies, hvis vi skal have et ordentligt setup? Så jeg tænker, vi skal have noget bedre lava. Indtægt til det her. Okay. Så for at lave nogle thermal lilies. Hvad er mit største ønske til jul? Det er faktisk programmeringsbøger. Jeg ved godt, det lyder meget kedeligt, men jeg har ønsket mig programmeringsbøger. En til Java. En til C++. Og så en, der hedder How to Think Like a Programmer. Og det, ja. Det er så mine ønsker i år. Det er ikke særlig mange, men... Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle ønske mig. Ja, så jeg tænker, vi også skal have lavet den her. Jeg ved bare ikke, hvordan den her fungerer. Jeg kan huske modellen, men ved bare, det var skrald. Gå tilbage til mit... Jamen præcis, Philip. Jeg har et spørgsmål. Var det Razer? Okay. Så, jeg tænker, vi starter ud med at lave sådan nogle her. Og de er sådan okay dyre, som så. Fordi de her, wow, vi skal have håndbold versus fodbold. Hvis jeg absolut skulle vælge mellem en af de to sports, så skulle det være fodbold. Hvor har jeg ellers diamanter? Diamanter og guldrør. Whoop. Andre diamanter til at ligge nogle andre steder. Nej. Dog ikke, men det er tæt på. Vel besiege. Hvad er det besiege er? Spørgsmålet er egentlig om om jeg har nok Netherstars. Den her der er i. Nej. Humboldt. Så lad os lige kigge. For at lave dem her. Okay, så det har jeg. Så jeg skal bruge redstone og lapis. Og diablokke. Spørgsmålet er, har jeg ikke
Jeg har nogen til at ligge der. Der var det. Super. Har jeg nogen til at ligge her? Nej. Det er egentlig ret kedeligt. Er det Feed the Beast Evolved? Nope, det er Duckcraft. Det er skam Duckcraft, min ven. Okay, så nu er det bare fire blokkene, vi skal bruge. Det her bliver sådan forholdsvis dyrt, men det skulle vist også increase growth time sindssygt meget. You can't touch this. Oh, Vilma, velkommen til, og tusind tak for det for, at du... Ah, men det refollow der, alligevel. Nå nej, for vi skal også bruge guldblokken, for guld, det har jeg også bare her meget af. Nej, det har jeg ikke. Vilma, hvad så med et? Det var et nyt mærke, og det gør... Jo, hvis jeg ved, det er god, true. Men altså, altså, hvis jeg gerne vil føle headset, så vil jeg helt 100 sige Astro. Det er dyrt, true, men så til gengæld, det er så godt. Vi tager lige nogle guldseats her. Der vil lige harvester her. Kommer vi vist til at harveste bare en smule før. Så meget, hvilket ikke er godt. Har jeg min hoe med mig? All the hoes in the hood. Det virker det virkelig ikke. Men altså, please. Jeg gider ikke at skal lave en ny. Ej, gør nu. Please. Hvad for en headset? Astro. Så du skal op i fysikeksamen samme dag, som der er Star Wars. Hvad? Hvorfor? Du burde simpelthen sige, jeg har alt for travlt, jeg skal ind og se Star Wars, og så sige, bare gå ud af klassen. Stille og roligt, casual, bare sådan rigtig. Og Star Wars på menuen. Ja. Så skal du også bare, du skal kæmpe for det, man. Just do it, eh? Just do it. I know you can do it, my friend. Der var guld i en kiste. Men det er ikke nok guld. Vi skal bruge en guldblokke. Sådan meget, meget lidt guld. Det er... It ain't gonna cut, bro. Jeg skal lige se. Kan dig og Danish ikke spille sammen, for han streamer også? Nej, jeg gider ikke Danish. Jeg skal faktisk til at banne ham på serveren her nu. Kappa. Nej, det... Nej. Det er grunden til det mere, fordi jeg vil gerne lige sidde og streamer det. Experience book. Ja. Ja. Jeg tænker, vi skal eventuelt have nogle flere crops op med det. Og så kan vi jo ellers bare stå her og bare sidde og chill, ikke? Så skål derude, folkens. Men nøj, jeg er træt i dag. Det er sådan... Det er helt sindssygt. Glæder mig egentlig bare til at kan sove. Men vi skal også have lavet ME-system, tænker jeg. Eller i hvert fald have startet på det. Fordi at der er så mange ting, vi kan bruge det til. Det er helt sindssygt. Du må den gerne lige komme videre hertil. Kom så. Ja, sådan. Tak. Vil lige så godt tage guldsigtene her. Tro mig, det er også super lækkert, og det understøtter 7,1 surround sound. Så hvis du har et motherboard, som er godt nok, så kan du faktisk få 7,1 surround sound, og det er super lækkert. Det sidder jeg med.
Kjartan, jeg husker ikke noget om noget mod, så høhøhø. Hvad er din yndlingsjulekalender? Der har været altid, det er så meget pyrus. Og derefter kommer Nissebanden. Ikke alle de der nye julekalender. Som jeg faktisk ikke kan huske, hvad der... Der var en, jeg fulgte med. Det var for nogle år siden. Det var et eller andet med et guldkort eller sådan noget. Da det endelig blev spændende sådan noget, jeg kan se i de sidste episoder. Jeg kan bare ikke finde det igen. Det var virkelig tyldt. For det var faktisk spændende nok. I hvert fald slutningen. Det var et guldkort, der kunne købe alting. De havde uendelige penge, fordi de havde adgang til en nissebande. Hemmelige klub-ting, halløj. Vildt cool. Nå, cool. Jamen, altså, hvis du understøtter 7,1 surround sound, jamen, så er du jo dækket, og så kan du få lækker 7,1. Mikkel og guldkortet. Ja. Og Rasmus, velkommen til. Og tusind tak for de følger. En nisse. Og et guldkort. Og Kasper, velkommen til. Og tusind tak for de follow. Men det var i hvert fald sindssygt. Det var en jeg godt kunne lide. Kjartan for pokker. Tusind tak for de follow. Tusind tak for de follow. Og velkommen til brødre og søstre. Nissebanden. Jeg tror vi er ved at have, hvor meget guld er vi ved at være oppe på? Det er cirka 20 stykker. Men ja, jeg har da også noget guld her. Selvfølgelig har jeg det. Det ville jo ikke være rigtigt, hvis jeg ikke havde. Det her, det skal nok gå hen og blive meget, meget dyrt. Strømforbrug. Skal I lige se min powerbank blive tappet for strøm meget hurtigt? Og så har jeg lavet en eller anden fin maskine, som jeg bare ikke har fået brugt endnu. Det er fedt. Den har den laver sludge, gør den. Det var fedt nok. Og er det rigtigt, den her kan jeg bruge til en træfarm. Det skal måske også have gjort, når ME-systemet er op at køre. Det er risengrød. Det er bare chokolade. Det er bare chokolade. Broken Gold Ore. Exnilo. Pulverizer. Meget nok. Ja. Så kan man overdoble på den måde, eller hvad? Var den ikke noget strøm, eller hvad? Nå, okay, der kom det. Tak. Det er risengrød. Vi skal lige bruge lidt mere. Så har vi i hvert fald råd til 2 stykker. Sådan der. Lad os... Bare lige for at forvirre ham bare en smule mere, men de er også under jorden. Ja, Thijs, jeg kan godt huske det. Dem her skal vi så lave en hulens masse af. Growth Pulser. Hvad er det? Den er så billig at lave, at jeg er nysgerrig. Hvordan fungerer den her? Og tager den egentlig? Og nu er jeg nysgerrig. Tager den også en increaser speed på samme måde? Nå ja, så skal man lige varme den igen. Nu er jeg nysgerrig. Hvem er Rasser? Det er en anden streamer. En anden streamer, som også er
med herinde på Duckcraft. Han er super hyggelig. Hvis ikke I har tjekket ham ud, så hop lige ind og tjek ham ud. Også jer på YouTube, fordi den her stream her, det er derfor, der ikke er noget musik overhovedet. Det er fordi, den her stream her, den bliver ført direkte på YouTube. Så ja. Så folkens, hvis ikke I allerede har tjekket Rasser ud, hvad er undskyldningen for ikke at gøre det nu? Pause videoen og hop ind og følg ham lige nu. Og så når du har gjort det, så kan du komme her tilbage. Hvor er min TTT af dem her? Åh nej. Nå, der. Jeg var lige bange der. Det vil jeg gerne indrømme. Der vil jeg lægge dem her ind. Jeg er så nysgerrig. Hvordan virker de der? Jeg skal. Jeg er Stefan. Stefan. Julesak, velkommen til. Hvad er der sket? Vi har klaret sidste bossen i hele verden og faktisk sluttet Duckcraft. Det var ærgerligt. Ja, nogle gange kan man bare ikke være der hele tiden. Kappa. Men det sagt, så er vi ikke noget særlig videre. Og it's me, Slush. Velkommen til, og tusind tak for de følger. Jeg skal egentlig lige have fat i nogle flere sticks. Nogle flere pinde. Louis, hvad så? Nej, det måtte. Jeg spiller aldrig normalt Minecraft. Aldrig mere. Nej, det passer så ikke, men ja. Så spiller min egen modpack. Solte, velkommen til. Sådan, det gør du her. Joink. Og bum. Sådan der. Du lige hen til Daniel, så siger du vil bande ham. Okay, super, så sender jeg lige et hjert til ham. Ja, det kan jeg. Det kan jeg. Nissebanden. Så er det godt. Så går det godt. Baby, I'm perfect. Det går super. Hvad med dig, mate? Hvad med dig, mate? Åh, bruder. Så, det er også det til 10. Det er lækkert. Det er så lækkert. Joink, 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 joink. Jeg er nødt til at prøve at lave den der pulse, når det er. Jeg er så nysgerrig, om den faktisk increaser growth, og hvor meget den egentlig increaser growth med. Eller om det bare sådan en. Altså jeg lige. Hvordan ser den her blok egentlig? Den er meget. Ja. Der er ikke så meget over den. Kan man chisel den? Kan man chisel den? Det burde være det. Growth pulse, når hvad kan man bruge dig? Wow, virkelig. Jeg er bare lidt nervøs og tænker på det. For. Nej, jeg bruger min normale optagmikrofon. Som streammikrofon nu. Det er bare, så længe jeg ikke hopper ind i Counter-Strike, så fucking lægger op mic'en. Og jeg har sat en noise gate på, så I skulle meget gerne ikke høre selve hisslyden. Som er der, som jeg normalt plejer at edit ud. Så den burde I ikke kunne høre. Fordi jeg tænker netop kun på jer. Det skal I bare vide. Hey Krig, velkommen til. Nissebanden. Heldig, jeg vil ikke anbefale, at du kigger på Twitter. Åh nej, hvad er der nu? Hold kæft, den lyder lækker. Seriøst? Lad mig lige kigge. Men hey, Kiwi. Lad mig kigge på Twitter. Lægger vi lige her. Loader vi lige her, så ser vi.
Ja, jeg kan så ikke se noget. Hvad er det, jeg skulle se? Ja, det... Det ved jeg godt. Der er der virkelig... Lidt alligevel. Nå, vi skal bruge noget sten. Har jeg ikke en masse til at lægge her? Hvad? DN lager? Er der et lager salg et eller andet sted? Oh. Sådan der. Growth Pulsner. Hvad kan den gøre? Det er spørgsmålet. Hvordan virker den her? Growth Pulsner, please. Nå, lad os lige kigge. Okay, super. Så det er, it's the usual. Super. Så hvordan virker sådan en growth pulsner? Eller pulser? Kan det være ond? Nå. Så spørger vi ham lige, om han kender noget til en growth pulser. Fordi hvis den fungerer ligesom den, så ja. Så vi vil lige så godt bare lave en hulens masse af dem, fordi de er meget nemmere at producere. Okay, der er lidt server-like. Okay, så de skal under. Kan man smadre den på den her måde, eller hvad? Ja, det kunne man godt. Lækker. Det er to. Ja. Jeg skal... Okay, stier, de kan... Okay, super. Det giver mening. Stier, de skal være under... What? Kan de virkelig... Wow. Det skal nok blive sjovt at lege med dem her, folkens. Dem skal vi have sat op. Så vi skal have lavet en hulens masse flere af dem. Det er alligevel lidt rip. Ja. Bliver identified det her seed her. Helte, så du det? Ja, det gjorde jeg. Nah, Helte kan være pretty good nogle gange, især hvis man glemmer en. Sorry. Jamen, jeg sgu. Undskyld, jeg sgu. Jamen, det er Vilma, så... I don't know, Vilma. Jeg ved ikke, hvad du kan gøre. Sorry. Men nissebanden... Vi skal lave nogle... Har vi nogle flere? Eller mere af det her? Det håber jeg sådan lidt, vi har. Det kunne være meget fantastisk. Jeg skal bruge det til at lave lidt flere af dem her. Men nissebanden. Ja, det skal det vel. Glemmer det aldrig. You do not forget. We are anonymous. Vi skal have lavet så mange som overhovedet muligt. Helte glemmer... What? Jamen Louis, hvorfor fanden starter du så ikke samtalen, hvis jeg glemmer det? Det er der er ikke andet end Slack fra folk. Det er da helt sindssygt. Og min helte, han glemmer også alt sådan noget. Det kunne jeg aldrig finde på. Jeg er en god person, tror jeg.
Har vi overhovedet mere? Lige nu der sidder vi bare og ruder alle kisterne igennem for så meget Menisho essens som vi overhovedet kan få fat i. To sekunder, folkens, så kan jeg lige over det. Skrive en besked. Yo, prop, velkommen til. Men nis, så bandt den. Altså, og det vil ikke, og vil ikke altså, jeg vil gerne lige pointere, at jeg har ikke min Facebook åben, når jeg sidder og streamer. Sådan et nybegyndertræk falder jeg ikke til, du. Tror jeg. Jeg kunne egentlig godt finde på at sætte mig til at se Harry Potter igen. Han bliver aldrig for gammel til Harry Potter. Vel, Kiwi. Nå, men vi kører stacking af dem her. Simpelthen. Det er vores metode at køre på. Hælde min taxa. Om jeg tog stoffer. Nå, det lyder da meget hyggeligt. Han lyder virkelig til at være en rigtig god taxichauffør. Kappa. Nå, vi mangler to mere. Har vi adgang til to Minishoysons mere? Ellers må vi jo lige have de to andre til at bare køre på fuld drift her. Lad os se, hvor hurtigere det nu er blevet. Det er ikke fordi, jeg ligefrem forventer, at det... Jeg siger, wow, men ja. You can't touch this. Oh, Kors, velkommen til, og tusind tak for du følger. Altså, prøv at høre, det er Ravenclaw for life, ikke? You can't touch this. Simpelthen. Tat Fist, velkommen til, og tusind tak for du følger. Går det hurtigere, det kan jeg ikke lige frem. You can't touch this. Mig. Og prøv at velkommen til, og tusind tak for du følger. Nu joinede Wonderbassen også. Den fantastiske Wunderbass. Der sad to tredje klasse drenge bagsædet, og den ene siger, prøv at sælge noget, vil jeg godt købe. What the fuck. Ja, men simpelthen. Det. Hvad er det for nogle stoffer, du sælger? Altså, det lyder da til at være noget af en god ungdom, man. Holy moly, man. Åh, cool, Vilmer. Jamen altså, dagens ungdom, man. Altså, det er jo lige før, de ikke engang kender Power Rangers, eller Teenage Mutant Ninja Turtles. Det er den eneste måde, de kender det. Det er på grund af, at de nu er begyndt at blive filmatiseret igen, eller... Nej, det er ikke igen. Altså, de har jo altid været tegne. Eller, hvorfor prøver jeg at få en bedre vandkande? Det er fordi, at den eneste vandkande, som er bedre, det er den her vandkande. Men den kræver lige, at du først offrer en del af din sjæl. Og så bruger du noget bedrockium. Og det er sådan pænt meget dyrt. Så... Og sprog, Danish, my friend, Danish, åh ja, skål, pølse og alt det der. Men, jamen Death Power, det er fordi, det simpelthen er for dyrt, så langt er jeg heller ikke endnu. Så vil jeg hellere gå efter at få sådan nogle her, fordi de er umådelig meget billigere, og de gør næsten det samme. Næsten. Jamen, Kiwi, hvad sælger du så? Nu er jeg nysgerrig. Og vi skal bruge nogle flere af dem her. Jeg kan stadig huske, Louis, kan du huske det der James Bond-spil, jeg havde til min Xbox? Nej, det var genialt, mand. Yo, Jakob. Hvad er Power Rangers kappe? Ja. Jeg siger dig, den Xbox, det var Xbox Sun. Yay, nu kan de her også køre med.
Ah, men det er perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Perfekt. Og ej, bare rolig. Bare rolig, Kiwi. Nå, 2 sekunder, folkens. Jeg er tilbage lige om lidt, så I kan holde jer selv underholdt. Og så kan I kigge på en kigge på en blomst lige her. Det er blomsterstreamen, så jeg er tilbage. Også husk alle de gange, du tædede mig i Halo. Nå, der kommer man med knowledge fragments. Fedt. Tak. Hvad er det, han skal i mit base lige nu? Hvorfor går han i min ender chest? Jeg kan da se, den er åben. Jeg er tilbage lige om lidt. Eller... Wonderbass, hvad er det, du laver? Wait, what? Hvorfor sætter du en Enderman spawner op? Nå, ja. And he knows the rules. Men det er helt i orden. Jeg skal også have sat den ordentlige spawner op. Nej, hallo! Ej, Wonderbass, skider du lige? Hvad sker der? Kommer den her og ødelægger mit... Wonderbass! Hvorfor synes jeg altid, at der sker lige sådan noget, når du kommer på besøg? Jeg blev angrebet af en Enderman! Nå, men heldigvis så har jeg mana, så jeg er tilbage lige om lidt. Han snyder. Ja, det siger de alle sammen. Jeg gør lige sådan her. Jeg er tilbage lige om lidt. You can't touch this.
Har I underholdt jer selv, folkens? Åh. Oh. Hvad nu? Lol. Ja, yeah. Wonder. Det er ret lol. At blive angrebet ovenpå. Når jeg ikke engang angriber dem. Det er simpelthen for dårligt, siger jeg. En soul shot. Lige han. Hvad vil en hvad var en ko eller en blomst? Talt meget en blomst, man. Fight the power og sådan noget, ikke? Hvor har vi den? Enderman. Ja. Lander den tilbage her? Det går jeg ud fra, han gjorde. Det vil... Det er bare i orden. Så. Flower power eller sådan noget der. Tager vi lige at lægge guldseedsene ind. Dierne lægger vi også her. Men lands. Så vil det blive, ja, altså det er bare helt i orden, men flower power for the win. Kappe. Ej, hvor mange af jer har egentlig siddet og spillet CSGO med den nye revolver? Den er umådelig grineren. Et eller andet... Der er et spil, der hedder Blossom, et eller andet, der lige pludselig, der skriver flower power. Af hvad? Af what for en? Jeg tror, vi skal have sådan ret mange pulse-haløjer under dem her. Jeg går tænker på sådan 10-20 styks. Kan vi ikke have facecam? Det kan vi ikke. Eller kunne vi sagtens. Men okay, jeg kan spille det spil alene. Nå. Den er vildt sjov, men alt for OP totalt. Det værste er, at nu har de fikset den der bug med, at man ikke kan holde aftrækkeren klar konstant. Det var virkelig grineren. Det nåede jeg virkelig ikke over. Nej, det kan man ikke længere. Det er så ærgerligt. Det er så ærgerligt, er det. Jeg skal lige høre. Ser I nogle gange også på streamen sådan små stutterlags, eller hvad? Eller er det bare OBS, der har brug for at ægte lidt op en gang imellem. Men okay, rejse mig op. Wonderbass! Og pokker. Der også. Kom så til. Hvor er de henne? Der. Ah. Sådan der. Nej, no legs. Super. Jamen de kommer over det hele, man. Hvad sker der? Jeg skal lige... I don't know. Jeg tror rummet er for lille til de endermænds der.
Var det det, der skete, Wonder, eller hvad? At du fik spawnet for mange, og så kunne de ikke spawne ind i selve rummet, så forsøgte dem til at spawne heroppe. Jeg kan se, der er en herovre. Hvor er den? Du er hernede et eller andet sted. Der er du! Hvor er du? Du er her. Der! Dø! Kom så tilbage. Du kommer lige her. I know you're there. I know you're there, Benji. Lad os bare sige, du var for hard. Ja, okay. Yes. Hvor er du henne? Der! Nej! Kom tilbage! Tak. Jamen, Jacob, det er noget, du selv skal ændre. Jeg kommer, du skal over Wonderbass. Hey, Astrid. Ja, det er fordi, at han lånte min spawner hernede, og så, ja. Lad os bare sige, at det måske gik lidt for vildt for sig. Så er den egentlig stadig i. Ja, det gør den. Hey, den flyvende cupcake. Velkommen til. Wow. What? Enderman, Enderman. Vi skal have skaffet nogle flere sten. Og by the way, Wonder, tak for knowledge fragmentsne. Hey, heldekalle. What up? Wonder passer bare en ballade, man. Totalt, man. Totalt. Det er bare chokolade. Jeg prøver at gå efter de her episoder her. Måske bliver sådan max 2 timer lange. You can't touch this. Lå nu lige mit kæreste velkommen til, og tusind tak for at du følger. Så kommer der der, og så stjæler mit dust, altså. Tak. Altså, har du ikke selv spawneren, eller hvad? Jo. Det bed han lige hjem. Jeg skal lige se, vi har vel stadig her. Vi skal egentlig have lavet en draconic overholdøj. Okay, vi er ved at have en god del her. Det er lækkert. Jeg kan også bare mærke, at jeg er ved at blive sulten. I virkeligheden. Jeg glæder mig til aftensmad. Efter sådan en hård dag og sådan lidt, så er der ikke noget bedre end aftensmad. Og så. De to ting kombineret. Det er noget, man virkelig begynder at sætte pris på, når man virkelig er altså når man virkelig sidder og er begyndt at Nå, nice. Hvorfor er du sådan en oak? Nå, til min. Hvor meget har han? Okay, kun 700. Wow, Wonder. Nå, ja, okay, tak. Jamen, joink. Det er ikke lidt. Rip, hvad nu? Hvad siger du rip til? Lol. Mit skin. Jo, men det er fordi at hver ny video jeg skal til at optage, der fordi det er juletid, så vil jeg gerne skifte skin sådan
til mere juleskins, og folk, jeg synes ikke folk, de kom med nok forslag på min seneste video der, så derfor så har jeg bare sagt sådan, okay, jeg tager og hver gang jeg skal optage en ny video, der tager jeg og kører med det seneste top rated, det allerførste top rated på minecraftskins.com juleskin. Og sjovt nok, så var det det her skin, som var top rated. Ja. Så det er det skin, som er sådan top rated nu, og så næste gang, så jeg skal optage en video, så skifter jeg igen skin. Jeg ved ikke. Jeg tror ikke, du kan gøre det på iPad, men jeg er ikke sikker. Jeg vil ikke gøre mig klog på det. Nå, nu har vi nogle flere af de her pulse-halløjer her. Lad os lige hoppe ned her, og så... Wow, det var måske en smule for langt. Jeg hader bare, at min pickaxe er så hurtig. Ja. Spørgsmål er, er der nok? Ja, der er lige nok. Det er lækkert. Eller jeg vil kalde den hacker hele tiden. Det er gider jeg høre. Så. Lad os se, hvor meget det egentlig gjorde. Gjort godt for sagen her med med det. Nu glæder jeg mig til at se det. Dem af dem skal vi lige huske at gemme, fordi det skal vi lave om. Har jeg virkelig ikke flere? Jo, jeg havde flere pinde. Lækkert. Gør vi sådan her, og så ser vi. Hvor hurtigt kører de her af sig selv nu? Bare ren nysgerrighed. Ja, lad os kigge på maling, der tørrer, og græsset, der gror. Det er så... Okay, det går faktisk forholdsvis hurtigt. Hvad så med en vandkande nu? Det er ikke fordi, det er i nærheden af den maskine, jeg gerne vil... Wonderbass, nu har jeg et spørgsmål. Og Pandacorn, velkommen til, og tusind tak for at follow. Wonderbass, jeg har et spørgsmål. Sådan en... growth accelerator der. Og Christoffer, velkommen til, og tusind tak for dit follow. Jamen også. Den der growth time, imaginary time blocks, eller block. Hvor hurtig er den? Altså sådan i, hvor hurtig er den i forhold til det her? Altså sådan, på et til bæver og vandkanden, hvor hurtigt hjælper den? Eller hvor meget hjælper den? Hej. Altså fordi det går sådan okay. Wow, så de vil bare spille CS uden mig. Den er psyko hurtig, super hardcore dragon bæver. Wow. Så jamen jeg har et spørgsmål. Gælder den kun for én? Altså sådan en blok, eller gælder den for et område? Fordi hvis den er det, så er det super imaginary, super dragon bæver, dragon hardcore kanin med vinger. What? Okay, jamen yes, jeg gider ikke lave dem der længere, jeg har en mission nu. Yep. Så det vil sige, det var dem her, jeg skulle lave, så det vil sige, det er guldblokke. Eller guld siege, jeg skal lave. Yes, jeg har en mission. En anden. En mission. En blok. Kan det ske, at hele anden får fat i den blok? Eller hvad? Nej. Ja. Jeg kan ikke lave det dramatisk. Jeg har tænkt mig, at jeg skal have sådan et soundboard, som kan ændre min stemme, sådan, så det rigtig går hen og bliver sådan en rigtig speaker voice. En bæver. En kanin. To. Koppe. Det er meget
Ja, I skal ikke... Jeg der godt kender den reference, jeg ved et uheld kom til at ramme. I skal ikke sige den højt. Fordi det måske sådan lidt... nej, det var ikke godt. Lad os bare sige det sådan, og lad os holde os ved det. Folk har ikke brug for at vide, hvad det var. Til dem, der ikke allerede i forvejen vidste, hvad det var. Folk har ikke brug for at vide den slags længere. Og længere. Og 5 Aztecs. Og 1 smoke. I på vej til dig, julemand. Hej Anton, og velkommen til. Jeg tænker, at vi henter noget. Wow, wow, jeg fløj for langt. En anden tog. Ja, lad os bare holde os ved det. Eller gå i seng, kappe. Ja. Nej. Men jo, Anton. Og Krumme, velkommen til. Velkommen til denne humlefest. Hvor vi hygger os og snakker om kaniner. Vi har det ganske fortrinligt her. Synes vi selv. Det er i orden, Astik. Hvad er det, du planter magical crops i? Jeg planter dem i Agricraft cropsticksene her. Fordi så kan du gå hen og få dem til at blive 10-10. Så de giver endnu mere. Og Mr. Fido, velkommen til. Og bare lige for at... Nå, det er tennis. Okay, super. Men bare lige for at lave super shameless reklame. Hvis du vil vide mere om Agricraft, eller Agricraft, så har jeg en modguide på det. Shameless reklame, I know. Men nogle gange så er det også i orden at lave shameless reklame. Men det er et super cool mod, vel at mærke. Fordi den tillader dig netop at lave sådan... Især hvis du har rigtig, og nu mener jeg virkelig sådan, hvis din base er afhængig af, at du har super meget kul. Fordi for eksempel her, lige pt, det jeg rigtig kører på, det er jeg får mana fra kul. Og det vil sige, at hvis jeg skal rende og mine det, det bliver umådeligt dyrt. Men fordi jeg har Agricraft 10-10 kulblomster, så kan jeg egentlig bare lave sindssygt meget. Ja, jeg skal have det sådan en YouTube der. Men så kan jeg lave sindssygt meget af det på en tid. Og Krumme, velkommen til, og tusind tak for det follow. Denise. Det er jeg glad for at høre. Jeg spiller dog ikke særlig meget på den selv, da jeg har så mange ting, jeg skal have gjort, men... Ja, det var egentlig også mest for, at Fisk havde noget, så havde en server, han kunne spille på. Okay, vi skal lige have den her ud, den her ud. Vi skal også have lavet diamond seedsene om her. Og dem her ud. Og så skal vi have lavet nogle flere af dem her. Bum. Badam, bam, bam, badam. Badam, badam, bam, badam, bam. Badam, badam, bam, badam, bam. Der er ikke så mange, der spiller ind på den. Det er rigtigt. Men ja. Okay, det er helt i orden, Anson. Det har været hyggeligt. Hvordan laver jeg dem her? Det gør jeg nether quartz, redstone og diamond. Nu tager vi, det gør da vel alt mit redstone, jeg har til at lægge her. Så det er sådan... Hvad var det, der skete der? Hallo? Er der nogen, der... Louis, ved du ikke, hvordan man laver en hakkebøf? Ej, jeg er skuffet, Louis. Jeg har lært dig, hvordan man laver røræg, og så kan du ikke engang lave... Louis for pokker. Louis for pokker, der også. Det er super simpelt.
Først så tager du noget hakkekød, eller noget kød, ikke? Så flader du det ud, og så tager du, hvis du, det skal være en super lækker en, ikke? Uden at være tør. Så tager du sådan hele vejen rundt og skubber kødet sådan, at du har, sætter din hånd ned på det, på kanten, og så skubber du lige kødet ind hele vejen rundt. Fordi så holder det på, fordi så holder det netop på saften, og så bliver det super saftige og lækre. Hvad var det nu, jeg egentlig skulle have fat i? Det var nether. Har jeg overhovedet noget af det overhovedet? Eller er vi helt på spanden her? Er vi helt på heltespanden? Det tror jeg faktisk, vi er. To the nether. Du-lu-lu-lu. Du kan ikke bestemme dig, om der skal være søde bøffer, eller lidt mere bid i. Det skal være barbecue, all the way. Prøv lige at se, hvor meget vi egentlig har fået cleanet her. Det er helt sindssygt. Jeg skal snart rykke den her lavapumpe igen. Nå, vi skal have skaffet os noget nether. Noget quads, ja. Noget quadsies. Og den springer den der nede. Boom! Wow, okay, den var jeg ikke klar på. Jeg havde godt hørt det, men jeg troede den stoppede. Damn os. Hej. Hey. What the? Nå, den sprang i luften. Det var ærgerligt. Rip alligevel. Jeg skal lige hurtigt lande, inden at... Aha, jeg nåede at fange den. Hey, gamer, velkommen til. La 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 la. Nå, jeg skal lige rende lidt og lade mine vinger op. Jeg hørte nogle pigments. Hvor er de? Nej, gå nu væk. Det følger efter mig. Hjælp, hjælp. Kan jeg snude det ud i lavaen? Nej. Hvor er portalen henne? Der nether fortet. Portalen er derovre. Hvis jeg er hurtigt, så kan jeg lige sige whoop. Junk. Og så kan vi komme hjem igen. Det er super lækkert, er det. Det kunne ikke blive bedre, kunne det. Så hvor mange wither skal vi egentlig sætte af i Slices base? Og Mikkel, velkommen til, og tusind tak for det follow. Jeg tænker, vi sætter 20-30.000 af. Hvor den overhovedet lava længere. Det ser... Jo, det gør det. Lækker. Hey, Paul, velkommen til. Nej, wait, what er det her? Det er fordi jeg har sand. Skal vi lige se, har jeg ikke nogen til at ligge omkring? Det havde jeg, men jeg vil gerne lige se. Hey, Skov, velkommen til. Er der andre ting, jeg kan lave? Watch shot. Okay, så de her, de skal bare smeltes, og så bliver det... Okay. Du sagde mit navn, og hvad gjorde jeg? Jeg husker intet om det. Har du ikke en super god sang, vi kan høre? Ikke lige nu, og det er fordi, at Ali PT går efter og kan få det her på YouTube. Jeg har også en Builders Wand et eller andet sted, hvor jeg kommer i tanke om det.
Jo, det er lækkert. Det er dejligt. Det er bare dejligt, er det. Der skal der barbecue på, Louis. Kom så. Der skal simpelthen barbecue på, og så skal det bare. Så skal de bare direkte på panden og smage super godt. Det smager altid godt med barbecue, Louis. Du skal bare, ved du hvad, du skal bare gøre det som min far for pokker. Du skal bare tage og fyre nogle jalapenos på, og så den næste gang, så tager du og fjerner et helt til halvt glas. Nej! De her, de kan også! Ah! Hvad sker der for det? Kan han lave mad? Kan du ikke huske, mit far, han var sindssygt til at lave mad? Det er pænt rib, det der. Nå, så den her smelte, halløj her, virker ikke på det. Det er sådan ret rib. Vi gør sådan her i stedet, og så tager vi guld ud. Hvor kan man finde Duckcraft? Det kan du på Curse Launcher. Min far var jo sindssygt til at lave mad. Og det er han stadig. You're rocking around the Christmas tree. Nå, vi kan lige så godt lige lægge de her guld og diamanter og sørøver fest. Men de andre skal... Ja. Bare chokolade. En ting, som... Jamen altså, en ting min far kan finde ud af, så er det godt nok at lave pizza. Er du sindssyg? Det er the one and only ting. Det lyder ret lækkert. Det må jeg gerne give dig, Louis. Ja, sådan er. Hvad ellers... Og så rød sten. I skal bruge noget rød sten. Det lyder bare virkelig ikke tumpet på nogen måde. Jeg er faktisk sulten. Ja. Når min telefon ringer. 2 sek, folkens. Jeg er tilbage lige om lidt. Can't touch this. Ladies and gentlemen, det var min telefon. Og Svane og Alexander, velkommen til. Og tusind tak for jeres follows. Sådan her. Can't touch this. Rasmus, velkommen til. Og tusind tak for det follow. Okay, så det er nu, hvor vi faktisk skal bruge de her netter. Eller de her Witherstars er. Nej, Netherstars. Rip alligevel. Tæt på at sige det rigtigt. Bum, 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 bum. Hey, det er jo Ice Devil. Velkommen til. Bum. Åh, nu er vi godt på vej. Nu er vi godt på vej. Nu skal vi bare lade stål, og så er vi godt på vej. Så er vi godt på vej, så er vi godt på vej. Lululululululu. Lægger vi lige det her tilbage her i, fordi det skal vi ikke bruge rigtig længere. Så har vi lige duk. Har duken.
Går du ikke på BH? Louis, hvor pokker bor du henne nu? Bor I stadig i Sjælland, eller hvad? Guld, jamen der sørøver fest. Lad os lige se. Har vi ikke noget iron til at lægge her? Det vil bare være gør min dag helt perfekt. Nej. Hey, Alice, how's it going? I am so hungry. It's unbearable. And så har vi noget jern her. Der sejler til Fyn. Sjælland versus Fyn. Tal meget sjældent. Dog, det bedste du overhovedet kan få. Du vil find just came home. Oh, nice. From school, or? Mangler vi bare de her stålbar her. En ting, det er, der er intet bedre end en rigtig brunsviger. Ja, yeah, from school. Oh, nice. Wow, that's late, though. So, how was school? Was it wonderful and good then? And did you learn anything today? Turn out before back stream to late. Oh, nice. I might come by if I'm not already asleep because I'm too tired from school and stream. Ja, yeah, jeg skal så bruge 2 ingots. Det er jo fedt. Learning in school? Nah, too tired for that. At least I went to school. Oh yeah, that's right though. School. Who needs school? Hopper lige herned igen. She's Danish? Nope. She's Norwegian. Bam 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 bada. Boom. Nu har vi sådan en imaginary time block her. Hvordan pokker fungerer den så? By the way, Alice, you still owe me cake. I want some cake. Så hvordan fungerer den her? Wonderbass, sidder du stadig og ser med derude? Uhuhu. Ja. Yeah. A lot of it. Altså, jeg vidste godt, den manglede strøm, men altså, skal den være under dem? Skal den være over dem? Skal den være i nærheden? Eller hvad? Alice, you... The last video you uploaded. That wasn't gaming. Okay. That's alright. I still watched it though. Who to frag, velkommen til, og tusind tak for de follow. En blok over. Så det vil sige, den kan stå lige her. Jeg kan skrive norsk, om det hjælper. Dansk? Nej. What's Danish? English? What? Quite better. Quite better, yes. That's quite. Oven på dem, som i sådan her. What is dansk? And what is engelsk? I have a meat. Ja, okay, fair nok. Heldig, jeg skal flytte til international skole i Tyskland. Jeg bliver bedre end dig til engelsk. Det tvivler jeg på, for jeg fik 12. Ej,
Så bare sådan lige oven på dem her, altså sådan i den her højde. Altså hun kan selv vælge, hvad hun vil. Helte. Louis, hvad fik du i din afgangseksamen så, hva'? Hvad fik du, mand? Hvad ved du, mand? Hvad ved du? Okay, super! Du behøver så ikke råbe, mand! Boing! Going to... So... Umbra month until better weather for me anyways. Oh, nice. Get en karakter. 2. Ej, Louis, fik du kun 2? Ej, det er jeg ked af at høre. Jeg troede, du var bedre, Louis. Det er ikke alle, der kan være lige så badass som engelsk, som jeg, mand. Skal man ind på det der premium service, når man downloader Duckcraft? Det skal du ikke. Du skal bare ind på Curse, og så ser du Duckcraft i mods. Bum! Så har du Duckcraft. Det er fantastisk. Jeg fik højere end 2. Ej, fik du kun 7. Ej, det er jeg ked af at høre. Det er jeg ked af at høre. Og grunden til, at jeg kan tillade mig at sige det sådan til Louis, det er simpelthen fordi, at jeg ved, at Louis han er god til engelsk. Eller når... Ja, præcis. Jeg fik skraldkarakter i matematik, men engelsk. 10 og 12. Det er jeg tilfreds med. Så jeg er ret tilfreds. Hvorfor viser? Er hvad? Nå, så jeg tror, jeg vil have sat en vindmølle op dedikeret til den her. Hvis den overhovedet kan generere nok strøm. Det er jo det. Kan sådan en her generere nok strøm? Den var ulæg... Ej, rip. Jeg fik... I det mindste fik jeg 10. Det var sådan tilfreds med. You sure you want? Alice, I want cake, please. Make cake, please. En nettek. Kend den på knækket. Airsteel. Lækkert. Nu skal jeg lige huske. Jeg husker ikke særlig godt, når jeg... Jeg er sådan der træt og sådan noget. Okay, but I want some cake, please. Wow. Ja. Hvordan får man bloodstained? Det ser virkelig fancy ud. But I want some cake, please. Please, cake. Rocking princess. Det er Alice. Macebreaker. Ja. Det lyder... Wow, de her lanterner her. Den der ser jo herreglad ud, mand. Ja, true, Louis. En kinetic dynamo. Så det er redstone og jern. Sådan der... En copper coil. Det er også redstone. I'll go and say hi to some other stream friends. So I'll lurk for a bit. Enjoy. Alright, have a good one. And I might lurk right into your stream also at some point. Jeg tror, at jeg skal have brugt dagen her på at gjort klar til at lave et ME-system.
Hvad er det, de her, hvad er det egentlig, dem der, det er wooden post, det er sat op på? Har jeg nogle flere af dem? Det ville være sådan, her er meget nice. Eller hvordan kan en fra Norge blive mod, når jeg har fulgt med i dine streams med ham? Det er fordi, at for det første, så er det en hund. Og så er det fordi, at hun laver godt content. Det er en streamer veninde. Damn, Dalle. Hvor mange skal egentlig til GG? For jeg regner med at komme forbi og sige hej og eventuelt lave en vlog på vejen eller et eller andet. Vil det være noget, I ville lige have jeg komme forbi og sige hej? Hvordan går det, mand? Og oh, ja, yeah. Det kunne ikke blive meget mere mærkeligt det her, men ja, ja. En mandalens kendtel. Wooden post, hvordan laver jeg dig? Har jeg ikke nogen? Jeg har wooden post. Det er jo svært at lave. Ja, yeah, true, Louis. True. De var svære at lave dem her, og hold da op. Det er sikkert fordi det er en pige. Det er det dog ikke. Det er fordi det er en veninde. Ikke heldes ord, mine beregninger. Ikke hype. Maybe. Nah, vil man. Ja, præcis. Ja, altså jeg skulle det sådan, hvor lang tid gik det før du fik mod? Altså det, der gik, wow, det var tæt på. Der gik ret lang tid. Det er fordi, at jeg vælger min mods med omhu. Vi skal bare have noget helt normal windmill. Windmill. I just wanna lay down in a bed of roses. Tager vi lige og laver noget træ om her. Bum. Og så tager vi lige og skifter ud sådan der. Tak. Det var lækkert. Og har en kæreste. Louis, subscribe til mig for pokker, man. Giv mig dine penge. Af hvad kunne jeg finde på? Hallo, prop, og velkommen til. Er Tjessaja dansk, engelsk eller norsk? Hun er norsk, men hun streamer engelsk. Så det er derfor, jeg typisk svarer tilbage på engelsk til en. Selvom, ja. Ja, det vil jeg også gerne vide, Louis, hva'? Nu er du i fedtefadet. I fadet, der fitter. Oh, wow, det var perfekt. Det er tilrettelagt, siger jeg. Bum. Jeg skal egentlig lige se på den her vindmølle herover. Hvordan er det? Ja, okay. Det var perfekt. Ja, nu så. At Louis kender mig sådan. Jeg vil tro, at Louis han nok er den person herinde, der kender mig allermest. Så. Hvornår er min TTT færdig? Om 20 år. Jeg må lige sove på det. Det er LV, vi skal... vi har nok wire. Nej, det er så MV. Hvor er min LV nu blevet af? De siger, jeg ikke skal lave dem igen. Jeg gider ikke. De tager 100. Skuffet. Ja, sorry. Vi går lyse i morgen til... Ahaha, Lucia! Haha, ja. Er det virkelig gået hen og blevet den tid på året? Hey, Troll, velkommen til.
Er det virkelig... Nå ja, det kommer jo med julesiden. Det havde jeg helt glemt. Nej. Hvad hedder hendes kanal? Jamen, det er bare Cheshire. Cheshire. Jeg kan ikke høre tårnen, så det er fint, ikke? Sankta Lucia. Jeg har ikke gået Lucia, så heldig er jeg. Jeg glæder mig bare til at brænde julepynt. Wow, Louis. Wow. Nu kan jeg høre tordenen. Make it stop, please. Okay, LV. Nå, de er ikke så slemme. De er ikke så slemme. Hallo. Wait, what? Hvordan kan vi... Nå, en af dem er en eller anden. Hey, Kosmusen, velkommen til. Okay, sådan her. Hey, nu får den strøm. Whee! Yay! Så spørgsmålet bare, har den et interface? Det har den ikke. Jeg vil se Wonderbass og Space. Det kan vi måske godt. Hvis I er heldige og Archie i år. Ja. Jamen altså, jeg kan ikke pokker der også tennis, altså. Det er altid dag for mig. På grund af mit udstyr her. På grund af mit armor. Går og sad på min telefon, der stod... Og du tænkte... Like, what the fuck? Sådan, fordi det sted vi skal gå er et mega stort område. Vi gik generelt på i dag, og det tog 10 minutter bare at gå. Wow. Nå, men vil du se min base? Maybe. Jeg skal lige se, hvor hurtigt det her går. Det er ikke fordi, det går super mega ultra hamster bæver kanin hamster kanin hurtigt, men det går da hurtigere. Så det er jo fint, ikke? Og den bliver... Er det fordi, eller er det fordi, der ikke er strøm nok, eller hvad? Fordi så kan jeg lige sætte sådan en der op igen. Nej, jeg skal nok komme over til din base, når det er, mand. Bare rolig, mand. Bare rolig. Det er bare chokolade. Ja, Tennis sidder også og streamer. Sings, velkommen til. Er det fordi, at den ikke får nok strøm? Det skal da sagtens lige sætte sådan en vindmølle der mere op. Fordi prøv lige at se, hvor steampunk det her ser ud. Det ser bare badass ud. Ja, okay. Kommer du med lag? Okay, yes. Lavagenerator. Det skal nok blive sjovt, det her. Så, hvor meget skal vi ved med, at han sætter en lavatank i midten? Kan du ikke bare skype med ham? Nej, men fordi jeg stopper lige om lidt. Jeg vil max holde det på 2 timer i dag, fordi det her episode bliver også... Uploadet til YouTube. Og der kom lavatanken. Jeg vil lige se her. Okay, se nu. Yes, baby, det var det her, jeg snakkede om. Se, nu går det hurtigt.
Ah, yeah! Det. Se, nu kan vi rigtig begynde at lege med det her. Holy moly, man. Kostbussen, velkommen til, og tusind tak for dit follow. Er du der ved mig? Hold nu helt op. Der er bare gang i det her nu. Okay, yes. Det, jeg kan godt se. Så snakker... Det siger du ikke, mand. Er du vimmer, mand? Kan effekten stakkes? Ej, jeg håber lige. Men, Wonderbass, vi skal lige have bare den der practicalities med, som har de der lillipads der. Ah, men altså, jeg kan jo gå frem og tilbage og gøre... Hey, enjoy. Se, det her, det går hurtigt. Tror du, der, dens effekt vil stack med det her? Hvor hurtigt det vil gå? Det her, det er hurtigt, mand. Høj, mand. Wow. Er du ved mig? Nå, ja, wow, og det her, det er ikke engang 10-10. Okay, det her, det skal nok gå hurtigt nu, Wonder, med 10-10-blomster, siger jeg bare. Wonder, det lagger, og det gør det. Åh, okay, yes. Det er bare helt Dondino. Wow, folkens, nu har vi rigtigt det her op at køre. Men med det sagt, så har vi rundet de 2 timer. Så derfor vil jeg gerne slutte streamen og den her video af og sige tusind tak, fordi I har kigget med. Jeg håber, I har nydt det. Jeg vil prøve at se, om jeg kan optage streame sådan et her episode. Gør det vel hver dag eller hver anden dag, cirka ved en 15.30 eller en klokken 4. Så vær klar på... jeg spytter på mit popfilter, by the way. Så vær klar på det, jeg vise i næste video. Så vær klar i morgen, når vi skal sidde og streame det her igen. I hvert fald, tusind tak, fordi I har kigget med. Mit navn er Heldan, og jeg tænker, vi lige skal slutte af med noget musik. Og jeg skal lige shift, fordi så kommer vi over i Wonderbass og Space. Kom så på bugger, så TP mig! Ja, det er sådan der. Okay, vi tager lige og slutter det her af her. I hans base. Den er sådan pæn stor. Pæn hæftig. Ikke så lille. Og så er han i gang med at lave... Er det et flag, eller hvad? Men her har I hele basen. Udefra. Men i hvert fald, så slutter jeg videoen af heroppe. Som sagt, tusind tak fordi I kiggede med. Husk at hoppe ind på streamen og følg den. Er det videoen eller streamen? Det er begge dele. Husk at hoppe ind på videoen eller på streamen og fyr et follow. Så ved du, hvornår jeg er live igen i morgen. I hvert fald, tusind tak fordi I kiggede med. Mit navn er Heldan, and I'm out of here. Vi ses, folkens.